er det Frederik G. Blopper, så jeg viser nogle bloppers her. Blopper! En kasse blopper. Så er det fritmålsblopper. Lukkedis. Kæmpe stor blopper. Og så en lopblopper. Eller det er højt blopper. Så der er lige en fed målmandsblopper. Nu laver vi det, jeg bedst kan lide. En blopper lige foran målet med ingen målmand på. Hvis det overhovedet. Døj! Prøv at se det. 100% blopper.